Jeg prøver. Se den efter. Det er flow. Jeg kan mærke, at snart jeg begynder til tilløb. Ja. Når jeg er nervøs, så bliver det langsomt. Virkelig meget. Og Magnus. Kom nu. Skidtel, mand. Jeg er ikke lige fordi jeg ikke tænker på at skubbe til. Kom så op. Ja. Kom nu lidt. Godt, Mart. Bagsiden flip up. Ja. Altså jeg kan ikke vurdere, der er noget, for jeg kan bare se bagsiden flip up. Skåning. Og fordi den bliver bare dårligere. Ja. Fedt. Nej. Spring har ikke noget power issue. Det kan du prøve at kigge på forskellen mellem de to. Det kan det være, du skal prøve det. Du kan bare godt blive dernede. Problemet ved at holde dem... Hey. Anspændt op i rapper flikken. Hey. Ja, jeg negligerer den første dag. Når jeg slog, så kom jeg stadig Nej, nej, det synes jeg ikke. Du fik bare hoften frem, jo. Min kønne fuldfuller. Jeg kan sige, så tør jeg det ikke. Jeg kan bare bedre lige, hvor jeg ligger. Lige når C-jorden. Okay, ind med benene. Jeg struggle lidt. Nej, der er jo ingen, der bliver struggle. Er du med der, hvor vi bare fik kastet automatisk? Hey, så. Hvor først er det var sådan